den russiskfødte pianist og dirigent Vladimir Ashkenazy immigrerede til Vesten som 26-årig i 1963. Først for få år siden fik han lov til igen at se sit fødeland, og det er siden blevet til flere koncertturnéer. I programmet, vi sender nu, følger vi Ashkenazy på en rejse gennem store dele af Sibirien, og til sidst til Moskva, som er ganske anderledes end dengang han som ung studerede der. Vladimir Ashkenazy er på vej for at gense sit fædreland, 30 år efter at han emigrerede. Han er født i 1937. Allerede som 7-årig blev han optaget på konservatoriet, hvor han studerede indtil 1955. Samme år vandt han, 18 år gammel, anden prisen i Chopin-konkurrencen i Warszawa. Han var allerede en af de ledende unge russiske musikere. Det sovjetiske styre ville med navnet Ashkenazy skaffe sig lidt anerkendelse. Derfor lod de ham for første gang i 1958 rejse på turné i USA. Et billede fra dengang med Shirley MacLaine. I 1962 vandt han den eftertragtede Tchaikovsky-konkurrence i Moskva. Her ses kunstneren med Khrusjtjov efter koncerten. Allerede dengang følte han sig fremmed i Sovjetunionen og faldt efterhånden i unåde. En af grundene var, at han havde giftet sig med den islandske pianist Torun Johansdottir. På en rejse til London benyttede parret lejligheden til at blive i Vesten, men Ashkenazy fik dog lov at emigrere uden større ballade. Efter at have boet i London og på Island i nogle år, har de slået sig ned i Schweiz. I was still too young to know that I was doing the right thing. I felt I was doing the right thing, which is different from thinking properly about it and knowing what you're doing. I had been to the West before, and I felt that my profession and my general feeling as a human being would benefit very much from being in the West, that I would feel freer. I'll be a master of my own life, my own profession, and so on, my career. And as it turned out, I was right. But at that time, it was just an instinctive feeling, although I had traveled to the West, but a few weeks in the West isn't enough to know exactly. So I just felt it was a kind of a feeling. No, I think the authorities almost pushed us into it. Because mm-hmm. I was naive in a different way. I didn't realize how bad it was there. Mm-hmm. And I was quite prepared to live there. But they made things very, very unpleasant. Når Vladimir Ashkenazy er hjemme, arbejder han hver dag 6-8 timer ved sit flygel. For et par år siden fik han den idé, at han ville lave en koncertturné i Rusland for at gense sit gamle fædreland. Denne gang skulle opholdet vare længere end ved de to koncerter, han havde givet i Moskva og Sankt Petersborg siden Perestrojka. Indtægterne fra koncerterne skulle gå til en fond til uddannelse af unge russiske musikere. Vladimir og hans kone Torun ankommer her til Irkutsk i Sibirien direkte fra en koncertturné i Japan. I lufthavnen bliver de modtaget af familie og venner, blandt andet tv-journalisten Erik Gysling, som skal følge dem på turnéen, og som har produceret dette program. Han er ankommet sammen med tre af parret Ashkenazys 5 børn. Børnene skal også med på rundrejsen gennem farens gamle fædreland. De tre er den 13-årige Sasha, den 18-årige Sonja og den 24-årige søn Dimka, der allerede er en anerkendt musiker. Thank you.
Sibirien. Store vidder. Stilhed. Enkelhed. Livsrytmen her er dæmpet. Det bærer præg af både kommunisttiden og perestroika-epoken, selvom indflydelsen fra disse perioder ikke mærkes så tydeligt. Husene, der ligger ved vejen mellem byen Irkutsk og Bajkalsøen, så sikkert lige sådan ud før revolutionen i 1917. Samtidig i koncertsalen i Irkutsk. Man er ved at forberede sig på koncerten med en kunstner, der endelig er vendt tilbage til Sibirien. I det mindste på et kort besøg. Turnéen er planlagt sådan, at der mellem prøver og koncerter er tid til at vise familien lidt af det store land. Her er de på vej ud til Bajkalsøen. Vladimir Ashkenazi rejser så meget, at det er sjældent, at familien har mulighed for at være sammen. Så de nyder i fulde drag den kolde dag ved den kæmpe store sø og Selenga-flodens udmunding. Torun Ashkenazi vil gerne være mere sammen med både sin mand og sine børn. Denne koncertturné er en kærkommen lejlighed, også til at opleve nogle ting sammen. I en times kørsel fra Bajkalsøen ligger byen Irkutsk. I 1800-tallet blev medlemmer af den tidlige revolutionære gruppe, dekabristerne, forvist til denne by af zaren. Her bor en